Hej alle sammen, og velkommen til Snekhår TV. I dag bliver jeg præsenteret for en boks fra Joico. Den hedder Spiker. Og det hår, jeg gerne vil lave i dag, det er noget slithår. Så det der prøver jeg at vokse ud hænderne. Så jeg en lille dosis her. Deler det i håret så godt jeg kan. Så lidt mere i. Det giver et utroligt kraftigt hold, altså. Det skal sige. Vigtigt at sådan putte det over flere omgange, så det ikke kommer til at klumpe. Og nu tror jeg snart, at styrene er ved at være der. Ja. Jeg har et godt hold hele dagen. Og så kan den komme godt af min nakken. Og så er det vigtigt, det er hårlagt. Det lige husk lige at åbne vinduet, så man ikke får alt det her gift ned i lungerne. Det var så min stridhårfrisyre. Jeg håber I kunne finde på at gå ind på Snekhår.dk og tjekke siden ud, så ser man nogle fede produkter. Kan I have det godt? All you gotta know.